er det Carl Gustav. Okay. Godt. Og skal I huske, alt hvad I laver, skal I kunne klare. Ja. Den her. Og jeg siger, I får 6 minutter til det, og I starter nu. Okay, her. Så er der der, og så en her. Den lægger du 3. Jo, og den lægger du Nej, der. det skal være 6 af den. Det skal også være 4. Nej, det skal være 3. 4. Nej. Det er vores, det der. Det er vores. Må jeg altså være 6 af den? Den her. Nej, den er 2. Den her, der er punktum. Ja, Den ved jeg ikke. den der. Det er 1, det der. Det er 1. En med Det er 2. 3. Så det er 3 det her. Nej, jo, 3. 3. Og så... Nej. 3. Nej, vi skal have sådan en der. Sådan en med bare sådan en streg. Sådan en der. Nej, så vi skal lige væk. Fuck, jeg dreng, mand. Okay, vi skal bruge sådan en. Den her. Ja, der. 1, 2, 3. Og så... Jeg skal lige bruge. Nej, vi laver ikke kun med dem her. Jo. Nej, der er ikke nok. Der er ikke nok. Jo, der er. Dem her. Den tager også 2. 3, 2, 3, 4, 1, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, så, hvad var det? din røve. Det må jeg da ikke vise. Jeg så godt, hvad jeg ved, hvad jeg får. Jeg så det. Hvad fik jeg? Hvad skal vi? 3. Nu skal I simpelthen kigge på bordet, og så skal I finde 3. de 10 kort, der passer til jeres takter. Er I klar? Og vi starter... Nu! Der er så mange. Ja! Oh my god. Hvad har vi nu? 3 8/8. Hvor meget var det? 2. Er det ikke 2, det der? Annette? Den er rigtig. Oh my god. Hvor meget var Oh my det? god. 2 flere, det er 4. Hvor meget var det der? Den Den var... Den er der 6. Annette. Værsgo her er der en. Det Den er her, den 6. trækker jeg del. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den her, Annette. 3. Ja, Og så den her der 4. Hvad med den? den er 6 Hvor meget var den? Det må jeg få. for... A'erne. Okay, Er det LF'erne? det er læpperne. Jeg har 5 F'er. Sådan. Kan du godt vente mig, eller er det totalt memo? Jeg tager tid herovre. Okay. Tager tid. Hallo? Okay, vi har 3 minutter. Oh my Ja, god.